Har jeg forresten fortalt dig, at du har smukke øjne? Jeg bliver så glad, når jeg vinder Lucky Fishing Hat. Hvad siger du? Ja, jeg skal vinde Lucky Fishing Hat. Nej. Den går ikke. Du stiller jo op mod professionelle. Ja, lad os nu få se, hvem der vinder. Det er fint med mig. Det er dejligt at fiske. Lad os nu se, om jeg fanger noget her. Nu er jeg klar. Nej, det gør jeg ikke. Fiskestang, kom hjem. Fiskestang, kom til mig og guitar solo. Hurra! Jeg fik den! Jeg vidste det bare! Jeg vidste det! Haha! Yes! Jeg vil så gerne vinde den Lucky Fishing Hat. Jeg vil bare så Vil du gerne. gerne vinde Lucky Fishing Hat? Ja, det kan du tro, jeg gerne vil. Aha, jeg har den. Har du det? Ja. Så stjæler den fra dig. Nej, det gør jeg. Hvad satan, det havde jeg sgu ikke regnet med. Hvad satan. Så det er dig, der er skelettet? Ja, det var mig. Og jeg vil stadig gerne vinde Lucky Fishing Hat. Det må du ikke. Jeg dræber dig. Og her har vi vinderen af fiskekonkurrencen. Lillemand, han vinder Lucky Fishing Hat, en øl og 10 guld. Jeg er ikke gammel nok til at drikke øl. Nå, så vinder du ikke en skid. Nej, for helvede. Mit liv giver ikke mening længere. Hey, vent nu bare, det var bare for sjov. Nej.